Hvad så? Vi er lige en update her, hvor vi er henne. Vi er i Åben Rå, og det er på en strand. Vi har vores ting lige her, vores telt lige der. Vi har sendevognen Tele2 lige der. Og der har lige været en byge, så vi har ikke lige rigtig lavet noget, men det ser ud som om det bliver bedre vejr nu, så... Du har lige begyndt at regne igen. Ja, der kom lige lidt der jeg sagde det der, men forhåbentlig kommer der nogle børn lidt, så vi kan fylde op for nogle tricks og noget undervisning. Og senere, hvad tænker du, vi laver der? Senere, der tager vi nok ud og filmer nogle clips i Vejle, hvor vi bor. Fandt nogle fede spots? Ja, så filmer lidt til VL-videoen, som kommer ud snart. Yeah. Det regner udenfor, så vi tog indenfor i Street Domes indendørs skatepark, og det er faktisk pretty cool. Vi skal lige se, om vi kan ramme nogle clips. Det kunne være, lad os se her. Så vi vil join our best for Next Generation team. Det er pretty sick. Hvor er vi henne? Varde. Varde City? Ja. Som han sagde, vi er i Varde. Det skal ikke kvartere os. Og den er svedige skatepark. Er mega fed. Hej YouTube, hej Sing Norge! Skal du i vandet eller hvad? Nej. Skal vi? Jumper du i nu? Nej, vi skal ramme dem ud, sgu da. Det gør vi senere. Jeg ved bare ikke. Bonnie siger sådan her, at jeg ikke må låne mig hudløbehjul. Selvfølgelig må du det. Nå, hvor er vi henne? Lige nu der er vi på Bogense Marina, Bogense Havn. Det er dag 2 i Bogense, og vi chiller bare og underviser lidt løbehjul, og hvis jeg lyder lidt mærkeligt, så er det fordi jeg er forkølet. Men ellers så ja, så lærer vi nogle tricks og hygger med alle folk. Det er meget chill. Hvad med senere ved Foxygen der? Ja, senere der skal vi
til Marienlyst, hvor vi skal meet op med VL-homie Oliver Lind, manden, så det glæder vi os til. Så bliver det hele karavan her pakket sammen, pakket ned igen. Vi ses. Og man kan fortsætte til næste by. Vi står på en bro. Skal der, bro. Men ja, det der skal ske nu, det er, at vi har lige taget en rampe her, og vi skal, jeg skal filme det. Jeg skal hoppe ud med rampen, eller løbehjul op ad rampen, ud i vandet. Og klokken 6 i dag, klokken er 2 nu. Vi skal lige køre nogle testruns og lige mærke vandet. Men klokken 6 i dag efter vejret, så er det live i tv. Så det er meget sejt. Ja, sådan standard nervøs. Semi. Det er fedt. Kæft, hvor er jeg god til at køre på løbehjul, mand. Hey, jeg var også med. Hashtag skateboards. Skateboards. Det er jo fucking koldt. Jeg siger ikke, at der er cirka min højde i hvor dybt der er, men det er der nok. Hvor er det, så du kunne røre til bunden? Ja. Men det er lige meget. Sikker? Ja, ja. Er du nervøs? Ja. Hvad er det, der skal ske? Jeg skal hoppe over den der rampe. Ud i vandet på løbehjul på live tv foran 400.000 seere. Så det er lidt nøjeren. Jeg skal lave nogle tricks flat først. Dem er lidt bange for fail. Det kunne være utrolig pinligt. Og her fra Danmark sidder derhjemme og ser det. Skal der be? Hvad så? Vi var i vandet. Var det koldt? Det var faktisk meget dejligt. Var det bedre end sidst? Du så alt for tæt på. Var Frankfurt bedre end sidst? Ja, det var, men det var fucking god. Jeg kan godt mærke, om det er land. Men det larmede fucking meget. Lind has arrived. Vi sidder i Marienlyst. Fantastisk sommerhusby. Og vi sidder og kigger på noget kids race med nogle børn, der cykler. Og vi hygger os, og lige om lidt stiller vi nogle ramper op, så man kan komme og køre lidt på løbehjul og chille med os og lære, hvordan man kører på nogle heelys, nogle rullesko, eller lære, hvordan man kører på noget løbehjul. Og helt sikker. Bare med overfladevand. Hvad så? Nå, jamen vi er i København, og vi står ved Kiwi og drikker juice. Basse får en ny mikrofon. Ja, og brillerne det er fra Oakley Profiloptik. København, her er vi 3 dage, og så er vi færdige med tur. Så ja. Ja, vi er ved vejs ende på turen. Det er vi. Vi sidder her ved sendevognen og nyder udsigten. Det er jo så smukt vejr i dag. Ja, i København. Det har faktisk været pisse godt vejr de sidste 3 dage. Ja, vi starter ud med lidt dårligt vejr, slutter med godt vejr. Sådan skal være. Og nu skal vi bare nyde resten af ferien. Filme en masse clips til Vandløs-videoen. Stay tuned. Og jeg håber, I nød de her små videoer. Det har i hvert fald været hyggeligt. Vi har haft en pisse fed tur. Mødt en masse nye mennesker. Ja. Peace out. If you give it to me, I'll give